Velkommen til 1003, det er Per Schmidt, og jeg skal lige vise dig kort, hvordan du kan bruge 1003, hvad det er for en service, vi tilbyder. Det er sådan, at hvis du skal bestille noget takeaway mad, noget pizza, det kan være burger, det kan være hotdogs, det kan være hvad som helst, jamen så kan du bestille det online, og det kender du, det er ikke noget så meget nyt i. Og det vi kan tilbyde ud over det, det er at vi er mobiloptimeret, sådan at hvis du er at køre for eksempel fra København og så til Jylland, og du gerne vil have noget at spise på vejen, så kan du finde nogle virksomheder eller nogle forretninger, hvor du kan bestille mad, og du kan finde hen til dem via din mobiltelefon. Men selvfølgelig virker det også vores system som hvis på almindelig websites basis, og det vil jeg lige vise hurtigt, hvordan vores service fungerer. Vi har vores kort hernede, og det er en mulighed at finde forretninger. De der markeret her er de forretninger, som hører til 1003. Og så har vi landsdele herover. Du kan søge mellem landsdelene, eller du kan skrive forretningens navn ind eller et postnummer. Så det er sådan, hvis du er på web online på internettet med din almindelige laptop eller noget andet, jamen, så kan du bruge det. Og måden du gør det på, det er, at du finder den forretning. Nu finder jeg så bare en tilfældig forretning her. Du finder en forretning, og den er tæt på dig, og så vil du egentlig gerne bestille noget mad, og der er der så en formular hernede, hvor du udfylder dit navn, telefonnummer, mobilnummer, hvad du ønsker at bestille. Og hernede, her kan du se, der er et kort, 1, 2, 3, 4 og helt op til 39 muligheder du kan bestille, og så skriver du simpelthen nummeret ind på det du gerne vil bestille, for eksempel nummer 12, plus jeg kunne godt tænke mig en nummer 4, jeg kunne godt tænke mig en nummer 8, eller hvad nu det kunne være. Og hvis det er en hotdog, så vil jeg have råløg på, og sennep og agurksalat for eksempel. Og hvis du ellers har nogle kommentarer i forhold til maden, så kan du skrive det her, og så klikker du på send, og så er din bestilling sendt. Og det samme gør sig gældende om, så det var pizzeria. Vi kunne prøve at finde et pizzeria, bare lige for at du kan se, hvordan det så ser ud. Selve formularen er stort set den samme. Jeg kan lige sige heroppe, her har du mulighed for at tilmelde dig rabatkuponer. Indtast dit navn og dit telefonnummer, og så tilmelder du dig, og så får du rabatkuponer 2 til 3 gange om måneden, alt afhængig af hvor meget forretningen ønsker at give væk. Og så får du dem på din mobiltelefon, og hvis så du vil bruge dem, så kan du gå ned og viser du den sms du har fået, og så kan du indkassere din rabat. Og det samme gør sig gældende her, at hvis du vil bestille mad, jamen så har du et kort hernede, hvor du kan finde dem med alle numrene. Og så udfylder du bare dit navn og din mobilnummer, om det skal leveres, eller om du skal afhente, eller hvordan nu. Og det du ønsker at bestille, nummer 4 og nummer 9, eller hvad nu det kan være. Og hvad skal det være med ekstra chili, eller et hvidløg, eller hvad nu, og dit telefonnummer og vej, og postnummer, og hvis du har en kommentar. Det kan være, du har bestilt 2 pizzaer, den ene skal være med ost, og den anden skal være med oregano for eksempel, ikke? Jamen så skriver man så her, nummer 4 er lige med hvidløg for eksempel, og nummer 2 er lige med chili for eksempel, så man kan finde ud af det i pizzeria, hvordan det er. Og det er altså sådan formularen fungerer, og så sender man bare denne sted, og så har du bestilt din mad, og så undgår du ventetid, og så er vi klar. Og hvis nu ikke du er så kendt i området, så kan du bruge kortet her til at finde ud af, hvor ligger det henne, hvad er det for nogle gader, jeg skal gå efter, for at finde forretningen, og her får du så et billede af forretningen, hvordan det ser ud. Så det er sådan set ikke så meget nyt i det. Hvis du så går over til vores mobilsite, så kan du godt se, at det ser temmelig anderledes ud. Og det er selvfølgelig fordi, det er optimeret til at fungere på en mobiltelefon. Og her har du de samme muligheder, når du kommer ind. Du kan bruge søgefunktionen her ved at skrive postnummer eller forretningens navn ind. Eller du kan gå ned til landsdel, finde en landsdel, du vil finde noget, eller du kan bruge kortet. Og der er det så lidt anderledes på, når det er mobil, lidt afhængig af hvilken browser man bruger. Men får du nu sådan en op her, nu kan den her så ikke sådan læse så meget af
kortet, så kan man gå herned, og så får du vist et større kort, og hvis du så klikker på den, så kommer kortet op. Kan du prøve at se. Så kommer kortet op på din mobiltelefon, og så når kortet er op, som du kan se her, jamen så vælger du så den forretning. Du kan så forstørre op og ned, det kender du alle sammen. Og så finder du eksempelvis forretning, du ønsker at købe noget, og når så du har fundet den, det er så for eksempel Benediktegrillen her, så hvis du vil gå til forretningen, så klikker du bare her på se forretning, og så kommer du hen til selve siden her, hvor du har mulighed for at bestille din mad på din mobiltelefon. Og det er jo meget godt, hvis du eksempelvis er ude og køre fra en landsdel til en anden, så kan du bestille det online, eller du er på ferie et eller andet sted, og ikke lige så lokalkendt, jamen så kan du altså finde en forretning her, hvor du kan bestille mad via din mobiltelefon. Så enkelt fungerer 10.03, og en sidste ting, jeg bare lige vil sige, det er, at hvis du har en forretning, og du kunne tænke dig at blive tilmeldt til 10.03, så kan du gå ind her via vores hjemmeside, enten mobil eller almindelig, og så kan du udfylde sådan en formular, der er hernede, og så kontakter vi dig, og så bliver du sat på kortet her, sådan at andre mennesker kan se, at din forretning er til stede, og at du har mulighed for at sælge via mobiltelefon eller via internet, og vi er billige, meget billige i forhold til alle andre udbydere, så det er nok vores teknik, og så vores priser, det er der ikke nogen i Danmark, der kan matche, det kan vi sige med det samme. Men til alle brugere, så er det altså sådan, det fungerer, og du kan bruge 10.03, og vi håber, du kan bruge vores service til noget. Det er gratis selvfølgelig for alle brugere at bruge det her. Sådan er det jo. Ha' en rigtig god dag. Hej hej.